This one is our first song and it's called Birgitte. Yeah. Cheers. Cherry on the sofa. Det er børn. Fuck you up. Yeah, what you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Bondo, har du nogensinde været barn? Nej. Nej. Så vil jeg fortælle om vores barndom. Når du ikke selv har haft nogen, lille svin. Barndom! Der er forhold barndom! Der er forhold barndom! Never back off. Never back off. Never back off. Never back off.
folk. Altså, jeg troede, der var galatema i dag, så jeg regnede med at se det mere fine folk, måske med slips og jakkesæt og sådan noget. Ja, Bonde, du har nede din pung, det er meget godt nok. Du mangler slipset og jakken. Giv mig et slips. Jamen, du har det på hovedet, det er ikke godt nok. Vi spiller sådan noget jakkesæt. Du skal have haft jakkesæt på. Hvis du lover, at du tager jakkesæt på næste gang, jeg møder dig, så er den her sang til dig. Jeg har slips. Introduceres med skål. Skål! Og den handler om tømmermænd. Det er mig og Edmunds. Det er Hvorfor troede du, den hed den korte?
Tak skal I have, og vi siger tak til Bølle. Bølle har gjort det godt, vi sender Bølle væk, fordi han skal hente en meget special guest. Vi har nemlig lavet en sang med en af Danmarks største popsanger. Eller popkunstner, han har lavet noget med. Medina! Ja, men jeg kom til at sige han. Så det. Men ja, men Lady Gaga Medina, man er lidt i tvivl om det er mand eller kvinde. Men vi har lavet en sang med en af Danmarks største popmusikere. Kan I lytte til Rasmus Seebach? Giv ham en hånd! I'm a bad guy.